Bjørnsen Komponistpris 2024 tillægger dit kunstneriske virke stor vigtighed. Du er en hjørnesten i dansk musikliv. Og du får foruden en kontant erkendelighed også en statuette, formgivet ud fra en af komponisten Axel Bohr Bjørnsens figurer. For denne komponist var musikken det centrale i hans liv, og det samme gør sig gældende for dig. Modtagelsen af prisen indebærer at skulle skrive et nyt værk, og det får vi at høre straks, og det glæder jeg mig meget til. Må legatet opmuntre dig til yderligere fordybelse i det kompositoriske virke. Tillykke med prisen. Gymnastik, man kan bruge sådan om morgenen til sin morgengymnastik i stedet for en 4 kilo messing og børstestås. Tak skal du have. Ja, altså, det er jo meget overvældende for mig, som jo er guitarist, og så skriver jeg lidt musik en gang imellem, og det har jeg faktisk gjort, som Elisabeth siger, rigtig meget. Jeg startede jo med at spille rockmusik, og med mange bands i Aarhus i 70'erne, lidt mindre i 80'erne, hvor jeg så for alvor begyndte at koncentrere mig om den klassiske musik. Men jeg har også været igennem jazzmusikken og haft forskellige, eller været med i forskellige bands der. Så jeg bruger jo, når jeg skriver, så bruger jeg jo noget af det, jeg har i min rygsæk. Også inden for popmusikken. Det synes jeg også er rigtig sjovt at blande kortene med popmusikere. For eksempel Birthe Kjær har jeg indspillet nogle stykker med og arrangeret. Og jeg synes jo, alt sådan noget er sjovt at lave forskelligt. Og det har sådan set nok noget af det, der har gennemsyret mit liv. Det er møder. Det kan være møder med andre genrer. Det kan være møder med andre kulturer. Og så se, hvad der sker i den dialog, som er, når man møder hinanden med åbent sind. Og det gør vi jo meget i kunsten og i musikken. Vi kunne jo så ønske, at man også gjorde det inden for det politiske. Men det er en helt anden historie. Ja, jeg takker meget for den her. Så vil jeg lige sige lidt om det stykke, som jeg har skrevet. Og da jeg nu vidste, at jeg ville få den her pris, så tænkte jeg, så vil jeg tage udgangspunkt i den, der overrækker mig prisen. Og den, hvis pris, det så er Axel Bohr Bjørnsens komponistpris. Så jeg tænkte jo meget hen over foråret og hen over sommeren, hvordan jeg kunne, gestalte den tanke. Og så fandt jeg ud af, jamen Axel, A-X-E-L, det er jo 4 bogstaver. Hvis man nu omsætter det til nogle toner i en skala, så begynder jeg at tælle sådan i den her skala, som vi jo har, sådan en 12-tones skala til op. Og fandt så ud af de 4 toner, som var der. Og det var interessant at se, hvad for nogle toner i det system, som så blev til Axels, toner, skala, tema. På samme måde tog jeg så Elisabeth og satte det ind i en skala og fandt de toner, som så er Elisabeth. Og det sjove ved det var, at der er en del sammenfald mellem Axels og Elisabeths toner. Og dem har jeg sådan prøvet at highlighte lidt. Men ellers så har jeg lagt de toner, som er i den skala, som er Axel Bohr Bjørnsens, altså Axels. Det ligger i guitar. Og jeg viger ikke fra det. Og de toner, som er i Elisabeths navn, i den skala, som jeg så har lagt, det ligger i fløjten. Og så har jeg så brugt forskellige, men det skal jeg ikke afsløre for meget,
nogle meget stramme kompositoriske principper. Men det er lige meget, om man ved det skal man slet ikke sidde og lytte efter, synes jeg. Men bare den stemning, som er i det. Axel har skrevet en hel masse musik for guitar. Og jeg mødte faktisk Axel første gang i 1974, da jeg studerede på konservatoriet i Aarhus. Der kom Axel ofte, fordi der var en del af de guitarister, som var i Aarhus på det tidspunkt, som bestilte værker, og Axel skrev til. Så jeg stiftede bekendtskab med hans musik, og ikke mindst en måde at skrive på, hvor han bruger guitarens flageoletter. Det kan man bruge på alle strenge. Men han var meget glad for flageoletter, det vil sige, det er overtoner. Og Axel udspillede dem på en anden måde, end jeg så gør nu. Fordi Axel, han skrev meget præcis, hvornår de skulle stoppe. Og jeg kan ikke skrive præcis, hvornår de skal stoppe, fordi jeg vil gerne have, at de klinger hele tiden. Så de klinger ind over hinanden og laver en interferenstone, så der skal opstå noget tredje, når to af de her flageoletter møder hinanden. Og så nogle ting har jeg siddet og puslet med hen over sommeren her. Og nu tror jeg bare, vi skal spille. Vi skal spille det her stykke, og jeg kalder det så for refleksion. Fordi det er jo faktisk bare en refleksion over to mennesker, som jeg kender og holder meget af. Og det er så blevet til det.
Thank you.